Jeg vil gerne præsentere lineære funktioner og lineær vækst. En lineær funktion, det er en funktion, der ser sådan her ud. F af x er lig med a gange x plus b. Og hvis man indtegner den i et koordinatsystem, så vil man få en ret linje, der for eksempel kan se sådan her ud. Og man kan bestemme a og b, hvis man kender to punkter på grafen. Vi tegner to tilfældige punkter. For eksempel hedder P og Q. Og hvert punkt de har en x og en y-koordinat. Det første punkt, det kalder vi x1, y1, hvor det her nede, det er altså x1-værdien, og det her ude, det vil altså være y1-værdien. Og det samme det gør vi her. Her kalder vi det x2, y2. Og på samme måde vil det her nede altså være x2-værdien, og det her ude, det vil altså være y2. Og vi har en sætning, der siger, at når vi har de her to punkter, så kan vi bestemme a ved hjælp af den her formel, y2 minus y1, x2 minus x1. Og de her, det er altså de her værdier fra punkterne. Og at b er lig med y1 minus a gange x1. Eller det kan også være, at b er lig med 2 minus a gange x2. Man kan altså bruge begge punkter, og det samme heroppe. Man kan også godt sige y1 minus y2 og x1 minus x2. Det vigtige er, at man gør det samme, både i tæller og nævner. Og det samme her, at man både bruger, hvis man bruger y1, så skal man også bruge x1 og så videre. Det vil vi så prøve at bevise. Og da vi ved, at de to punkter der, de ligger på grafen, så kan vi starte med at opstille de her to ligninger. Y1 er lig med a gange x1 plus b, hvor vi altså bare har sat de her værdier ind i vores funktion. Og samme gør vi ved at skrive 2 er lig med a gange x2 plus b. Og så finder vi så på, at vi trækker den ene ligning fra den anden. Man må gerne trække en lige stor størrelse fra på begge sider af lighedstegnet. Så vi kan for eksempel sige y2 minus y1 lige med, skriver vi a x2 plus b minus a x1 plus b. Vi vil som sagt gerne bestemme a og b. Vi vil gerne først bestemme a, så vi vil altså gerne isolere a. Derfor vil vi prøve at forkorte den her ligning. Vi vil starte med at opløse parentesen. Det kommer så til at se sådan her ud. Nu ser vi så, at der er noget, der går ud med hinanden, nemlig plus og minus b. Så tilbage har vi stående a gange x2 minus a gange x1. Vi kan nu se, at a det indgår i begge led. Så derfor så kan vi sætte a uden for parentes, og der vil så komme til at stå a gange x2 minus x1. Og da vi som sagt gerne vil have isoleret a, så kan vi dividere den her parentes på begge sider. Og der kommer så til at stå, at a er lig med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1.
Og vi har dermed bevist, hvordan vi kan bestemme A. Så vil vi selvfølgelig også gerne bestemme B, som nu er den eneste ubekendte, vi har. Og de her ligninger, der kan vi bruge en af dem. Vi vælger at bruge den første. Det betyder ikke så meget. Og her så skal vi altså bare have isoleret B. Og det gør vi ved at trække A gange x1 fra på begge sider. Vi får, at B er lige med 1 minus A gange x1. Og vi har dermed også bevist, hvordan man kan bestemme B. Og vi kan selvfølgelig også have gjort det her med den anden ligning, så der kommer til at stå y2 og x2. Det vil foregå på samme måde. Og nu så jeg gerne snakke lidt om lineær vækst. Og når der er en sammenhæng mellem to variable, som kan beskrives ved en lineær funktion, så taler man om lineær vækst. Og vi vil gerne se lidt på, hvad tallene A og B de har af betydning for lineær vækst. Og der er en sætning, som siger, at når x den stiger med 1, så jeg tager sådan her. Så stiger y med a. Får vi x plus 1 herovre, og så får vi y. Så det vil vi gerne prøve at bevise. Og vi har den her sammenhæng. Y er lige med a x plus b. Og hvis vi så indfører det her, at det hedder x2, som er en ny x-værdi, den er lige med x, kalder den her over for x1 og y1, og så kalder vi, at x2-værdien den er x1 plus 1. Og for den her funktionen af x2, så vil der sandsynligvis, eller selvfølgelig også være en y-værdi, som altså kan skrives som y2. Og y2, som sagt, lige med funktionen af x2. Hvis vi kan omskrives til den her funktion, så a gange x2 plus b. Og vi har heroppe et andet udtryk for x2. Det prøver vi at sætte ind på x2's plads. Det kommer til at stå a gange x1 plus 1 plus b. Det prøver vi så at gange a ind i parentesen. Der kommer så til at stå a x1 plus a plus b. Hvis vi bytter om på a og b her, så får vi a x1 plus b plus a. Det her, det kender vi heroppe fra, at det er lige med y1. Det kan vi skrive her, sådan der. Det er y1 plus a. Og vi har dermed bevist, at når x-værdien stiger med 1, så stiger y-værdien med a. Og a-værdien i lineær funktion, det bliver også kaldt for hældningskoefficienten. Og hvis man hvis vi indfører de her enheder hernede, det her 1, 2 og så videre, så når man går 1 ud på x-aksen, det svarer til, at x stiger med 1, så stiger y-værdien altså med a. Så det vil sige, at vi går 1 ud på x-aksen, og y-værdien stiger med a heroppe.
det her stykke.